Helena Rosendahl Bak, lige færdigsvømmet DM på kortbane her i Helsingør svømmehal. Helena, har stævnet sådan levet op til de forventninger, du har haft? Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes, det har været et rigtig godt setup, og jeg er glad for, at vi er kommet ud og konkurrere igen. Så jeg er bare mega glad for, at det har kunne lykkes, og jeg synes, at det lykkes på en rigtig god måde. Og du fortalte op til stævnet, Helena, at du sådan havde glædet dig til at komme ud og race igen med nogle andre end bare dem, du træner med til daglig. Ja, det. Hvordan har det været at se blandt andet også de andre landsholdssvømmer igen? Åh, det har været så dejligt. Vi har jo ikke set hinanden så meget, og det er mega fedt at komme ud og se hinanden igen. Nu har vi rigtig savnet hinanden, så det er dejligt at se hinanden lidt på afstand, men det er fedt, at det kan lade sig gøre. Og du har jo konkurreret, ligesom alle de andre svømmer, Helena, i en helt tom svømmehal her i Helsingør. Hvad har det været for en oplevelse? Altså, det har selvfølgelig været anderledes, men jeg synes, at lysshowet formåede ligesom at skabe en god stemning, og jeg synes egentlig, at det føles, som det plejede at gøre, og der kom kriller i maven, så det var fint. Normalt så har I jo sådan en tæt dialog eller sparring med jeres trænere under normale omstændigheder. Hvordan har sådan kommunikationen mellem dig og dine trænere været her under mesterskabet? Og det har været lidt anderledes, kan man sige, fordi min træner har været på hotelværelset hele tiden. Men jeg synes, det har fungeret fint. Vi har lagt en plan, inden jeg skulle svømme, og så har jeg gået ud og forsøgt at gøre det. Så jeg synes egentlig, det har fungeret ganske udmærket. Og Helena, de næste mål for dig, kan du løfte sløret lidt for nogle af dem? Jamen altså, jeg håber på at kvalificere mig til OL. Men nu skal jeg bare hjem og træne, og så se, om det kan lade sig gøre. Det håber jeg. Vi glæder os i hvert fald til at se dig igen i det nye år, Helena, og tak for interviewet.